Alright. Henrik, velkommen tilbage fra landsholdspause. Tak for det, tak for det. Nu gælder det Midtjylland på søndag. Det er jo ikke et hold, du har mødt før. Hvad forventer du dig i kampen? Nej, det er jo et rigtig godt hold. De leder Superligaen, så... Men vi vant jo forrige gang uten meg. Men så vi føler, vi har en god sjanse. Hvad er det, I skal lykkes med mod det her Midtjylland-hold, tror du? Nej... Vi må tørre å bruke ballen, og så samtidig så kan vi kontra, altså transitions, så jeg tror det er det som er nøkkel. Kan du sætte et ord på sådan din egen entré på holdet? Nu spiller du fast i Brøndby. Hvordan har tiden siden de skiftede været? Nej, det var jo i starten så var det en litt sånn tilvenningsperiode, og så føler jeg at jeg har kommet mer og mer inn på holdet, og det er en veldig fin gjeng. Så det har tatt meg veldig godt imot. Jeg har sådan en lille norsk gjeng nede i området. Ja, vi har det. Det er norsk og svenske, så vi må holde sammen med. Henrik, kan du forklare lidt om, sådan, hvordan har det været at falde til på den der højre stopperposition? Du har jo prøvet at spille lidt tremands forsvar før, men hvordan har du oplevet det at komme ind og spille der? Nej, jeg liker det egentlig veldig godt. Jeg har muligheten til å ta med ballen fremover, som er noe av det jeg mener selv jeg er god på. Og så føler jeg at jeg har fått gode relasjoner med bekkene og midtstopperne. Hvordan har det vært det der med å bli kastet i kamp i de store kampe først, så å si? Altså, du starter jo din første kamp nede i Lyon. Ja, det er jo litt svært, men det var jo bare å gå og kjøre på og gjøre det beste ut av det. Og hvad vil du sådan sige, at havde du mod nok til at gå ind og vise dine egne kvaliteter fra starten af, også selvom det ligesom var de store kampe? Kan du følge mig? Ja, så du må jo, som jeg sagde, bare prøve at gøre det bedste du kan, uanset hvilket hold du møter, så er det bare at gøre det bedste ud af det. Kan du føle, at nu er du selv en af de nye, kan du mærke, at de sådan er blevet mere sammenspillet nu, resultaterne også begyndt at blive bedre og så videre? Ja, så det tager jo lidt tid at få relationer, men det er i hvert fald bedre nu, end det var i starten, og så tror jeg også, at det kan blive endda bedre. Nu har vi tidligere interviewet Sigurd Rosted, og han sagde, at det var så inden du kom, at ham og Børkaj, de har et lidt sådan far-søn forhold nogle gange. Ja. Hvem synes du egentlig er den voksne af de to? Svært at sige. Toby, kanskje. Toby er mere voksen end Sigurd. Tak for det, Henrik. Tak.